Vi vil gerne fortælle om indførslen af det direkte demokrati 507 år før Kristus, og det er Christine og Marie Lucia som snakker. Så skal vi fortælle lidt om isonomi og isogori, og lighedsidealet det byggede ikke på, at alle er lige, men alle havde lige politiske rettigheder, altså isonomia, og retten til at tale på politiske forsamlinger, altså isogoria. Og de her lige rettigheder, de omfatter ikke økonomisk og social lighed, men kun politisk lighed. Så er der eleuteria, som betyder frihed, og det er demokratiets fundamentale ideal, som er delt i to aspekter. Politisk frihed, hvor at man har ret til at deltage i statens styrelse på skift, og personlig frihed, hvor at man har ret til at leve som man vil, efter godtbefindende, uden at staten skal komme og blande sig i det. Men den her personlige frihed blev opfattet som et misforstået ideal, fordi at mennesket ikke, man var bange for, at mennesket ikke ville udfylde sin plads i samfundet, og at de ville gå en lidt skæv forkert vej. Ja, så er der borgerrettigheder og borgerpligter, og borgerskab det var betinget af forældrene, som begge skulle være athenere. Og det var kun voksne athenske mænd, som havde politiske rettigheder, det vil sige, at kvinder, fremmede og slaver, de var udelukket fra demokratiet. Og en athener, altså en mand, blev myndig og fik borgerret som 18-årig. Og han fik først adgang til folkeforsamlingen som 20-årig, altså 2 år efter, og efter en 2-årig militærtjeneste. Men de fulde politiske rettigheder, de opstod først, når man blev 30, hvor man så fik lov til at deltage i lodtrækning af lovgivere, dommer og embedsmænd. Så er der ekklesia, som er folkeforsamlingen, og alle athenere, hvilket jo så må være mænd, over 20 år havde taleret og stemmeret ved sådan en forsamling. Og man mødtes 40 gange om året på højen Pnyx, som lå over for Akropolis. Og sådan en her forsamling var jo kun få timer, og den startede sådan ved, at 500-mandsrådets præsidium indkaldte til forsamlingen, og så blev det her folkeforsamlingsnået, det blev ledet af 9 af rådets medlemmer, som lige blev udvalgt ved starten. Og sådan en folkeforsamling kunne ikke vedtage love, men de kunne ved dekret træffe afgørelse om udenrigspolitik og nogle af de sådan mest vigtige indrigspolitiske anliggender. Så er der ostrakisme, som er en afstemning med potteskår om landsforvisning af en politisk leder, som blev indført af Kleisthenes ca. 507 før Kristus. Og det gik ud på, at der var mindst 6.000 potteskår, som skulle kastes, og den politiske leder, hvis navn stod på flest af de her potteskår, blev forvist fra Attika i 10 år. Og formålet med det her, det var så at undgå landsskadelig rivalisering mellem 2 ledere. Ja, det var, hvad vi havde. Hej hej!